Hol. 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 Inviter. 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 Bruger defineret. Bruger defineret. Bruger defineret. Bruger defineret. Skov. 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 Flyvning. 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 Sæde. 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 Kaptajn. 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 Forsinke. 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 Færdsætte. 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 Tårn. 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 Holde. Holde. Inviter. Inviter. Bruger defineret. Bruger defineret. Skov. Skov. Flyvning. Flyvning. Sæde. Sæde. Kaptajn. Kaptajn. Forsinke. Forsinke. Færdsætte. Færdsætte. Tårn. Tårn. Langt. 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 Afgå. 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 Var. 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 Ønske. Ønske. Ønske.
Ønske. Port. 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 I udlandet. I udlandet. I udlandet. I udlandet. Fly. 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 Bestyrelse. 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 Bundet. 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 Krydret. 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 Langt. Langt. Afgår. Afgår. Vare. Vare. Ønske. Ønske. Port. Port. I udlandet. I udlandet. Fly. Fly. Bestyrelse. Bestyrelse. Bundet. Bundet. Krydret. Krydret. Udlænding. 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 Frihed. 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 Afstand. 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 Bygger. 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 Trykke. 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 Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Gemme. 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 Beholder. Beholder.
beholder, beholder, bælt, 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 bælt. Affald, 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 affald. Udlænding, udlænding. Frihed, frihed. Afstand, afstand. Bygger, bygger. Trykke, trykke. Ingen steder, ingen steder. Gemme, gemme. Beholder, beholder. Bælt, bælt. Affald, affald. Genbrug, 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 genbrug. Udtryk, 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 udtryk. Badeværelse, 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 badeværelse. Låne, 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 låne. Leder, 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 leder. I stedet, i stedet, i stedet, i stedet. Procent, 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 procent. Børste, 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 børste. Heller, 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 heller. Jord, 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 jord. Genbrug, genbrug. Udtryk, udtryk. Badeværelse,
badeværelse, låne, låne, leder, leder, i stedet, i stedet. Procent. Procent. Børste. Børste. Hælder. Hælder. I jord. I jord. Østlig, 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 behagelig, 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 behagelig. Flyselskab, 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 indvej, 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 indvej. På grund, på grund, på grund, på grund, hanen, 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 hanen. Forventer, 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 kæmpe stor, kæmpe stor, kæmpe stor, kæmpe stor. Imponerende, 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 imponerende. Kyst, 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 kyst. Østlig, østlig, behagelig, behagelig, flyselskab, flyselskab, indvej, indvej. På grund, på grund, hanen, hanen, forventer, forventer, kæmpe stor, kæmpe stor. Imponerende, imponerende, kyst, kyst,
Ingen af dem. Ingen af dem. Ingen af dem. Ingen af dem. Græs. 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 Får. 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 Kalender. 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 Gud. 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 Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Fejl. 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 Venskab. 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 Gave. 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 Indsats. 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 Ingen af dem. Ingen af dem. Græs. Græs. Får. Får. Kalender. Kalender. Gud. Gud. Undrer mig. Undrer mig. Fejl. Fejl. Venskab. Venskab. Gave. Gave. Indsats. Indsats. Ærlighed. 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 Skat. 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 Problemer. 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 Ærlig. Ærlig. Ærlig.
ærlig. Blæse. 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 Banke. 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 Sjæl. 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 Ked. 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 Tilgive. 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 Hjerte. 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 Ærlighed. Ærlighed. Skat. Skat. Problemer. Problemer. Ærlig. Ærlig. Blæse. Blæse. Banke. Banke. Sjæl. Sjæl. Ked. Ked. Tilgive. Tilgive. Hjerte. Hjerte. Stof. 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 Utrolig. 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 Areal. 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 Øde. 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 Resultat. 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 Fylde. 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 Stilhed. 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 Dal. Dal.
Dal. Dal. Sprog. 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 Måler. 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 Stof. Stof. Utrolig. Utrolig. Areal. Areal. Øde. Øde. Resultat. Resultat. Fylde. Fylde. Stilhed. Stilhed. Dal. Dal. Sprog. Sprog. Måler. Måler. Græsse. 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 Formodet. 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 Smuk. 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 Frugtbar. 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 Derfor. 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 Ferie. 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 Organisation. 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 Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hel. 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 Hoppe. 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 Græsse. Græsse. Formodet. Formodet. Smuk.
Smuk. Frugtbar. Frugtbar. Derfor. Derfor. Ferie. Ferie. Organisation. Organisation. Gør ondt. Gør ondt. Hel. Hel. Hoppe. Hoppe. Tælle. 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 Krukke. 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 Forhindre. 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 Spejl. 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 To. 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 Halt. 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 Krieg. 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 Kvarter. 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 Ende. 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 Behandle. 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 Tælle. Tælle. Krukke. Krukke. Forhindre. Forhindre. Spejl. Spejl. To. To. Halt. Halt. Krig. Krig. Kvarter. Kvarter. Ende. Ende. Behandle. Behandle.
Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Spøgelse. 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 Høst. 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 Fejre. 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 Siden. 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 Stig. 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 Traditionel. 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 Vækst. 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 Bed. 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 Vestlig. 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 Tro på. Tro på. Spøgelse. Spøgelse. Høst. Høst. Fejre. Fejre. Siden. Siden. Stig. Stig. Traditionel. Traditionel. Vækst. Vækst. Bed. Bed. Vestlig. Vestlig. Begynde. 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 Oversvømmelse. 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 Katastrofe. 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 Jordskælv. Jordskælv. Jordskælv.
jordskælv, vind, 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 klippe, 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 stadig, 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 aske, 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 ødelægge, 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 bryde ud, bryde ud, bryde ud, bryde ud, begynde, begynde, oversvømmelse, oversvømmelse, katastrofe, katastrofe, jordskælv, jordskælv, vind, vind, klippe, klippe, stadig, stadig, aske, aske, ødelægge, ødelægge, bryde ud, bryde ud, aftensmad, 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 in, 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 begrav, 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 onten, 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 batteri, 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 velgørenhed, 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 uhyre, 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 komplet, komplet,
komplett, komplett, fremtid, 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 træt, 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 aftensmad, aftensmad, in, in, begrav, begrav, ånden, ånden, batteri, batteri, velgørenhed, velgørenhed, uhyre, uhyre, komplet, komplet, fremtid, fremtid, træt, træt, køer, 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 følelse, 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 hastighed, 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 skubbe, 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 kontroller, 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 koste, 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 vinge, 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 betale, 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 århundrede, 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 handling, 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 køer, køer, følelse, følelse, hastighed,
hastighed. Skubbe. Skubbe. Kontroller. Kontroller. Koste. Koste. Vinge. Vinge. Betale. Betale. Århundrede. Århundrede. Handling. Handling. Verden. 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 Bid. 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 Blæve. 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 Blandt. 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 Gammel. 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 Maskine. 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 Mål. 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 Mysterium. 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 Enkel. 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 Grav. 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 Verden. Verden. Bid. Bid. Blæve. Blæve. Blandt. Blandt. Gammel. Gammel. Maskine. Maskine. Mål. Mål. Mysterium. Mysterium. Enkel. Enkel. Grav. Grav.
Værktøj. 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 Værdifuld. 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 Mursten. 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 Kejser. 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 Trafik. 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 Pænevinden. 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 Jet. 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 Forsinkelse. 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 Imod. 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 Pyramide. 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 Værktøj. Værktøj. Værdifuld. Værdifuld. Mursten. Mursten. Kejser. Kejser. Trafik. Trafik. Pænevinden. Pænevinden. Jet. Jet. Forsinkelse. Forsinkelse. Imod. Imod. Pyramide. Pyramide. Yder. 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 Lufthavn. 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 Bane. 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 Alvor. Alvor. Alvor.
alvor, hilse, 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 øje, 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 endnu, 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 dyrt, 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 svigte, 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 kultur, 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 yder, yder, lufthavn, lufthavn, bane, bane, alvor, alvor, hilse, hilse, øje, øje, endnu, endnu, dyrt, dyrt, svigte, svigte, kultur, kultur, lignende, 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 ensom, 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 stjæle, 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 kylling, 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 perfekt, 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 realisere, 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 enten, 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 selvom, selvom,
Selvom. Selvom. Træner. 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 Retning. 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 Lignende. Lignende. Ensom. Ensom. Stjæle. Stjæle. Kylling. Kylling. Perfekt. Perfekt. Realisere. Realisere. Enten. Enten. Selvom. Selvom. Træner. Træner. Retning. Retning. Pol. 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 Strøm. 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 Rut. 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 Serie. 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 Tabe. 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 Antyder. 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 Lystig. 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 Diamant. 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 Selvom. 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 Topmøde. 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 Pol. Pol. Strøm. Strøm. Rut.
Route. Serie. Serie. Tabe. Tabe. Antyder. Antyder. Lystig. Lystig. Diamant. Diamant. Selvom. Selvom. Topmøde. Topmøde. Tromme. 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 Virkelig. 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 Genforening. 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 Adskille. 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 Forskel. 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 Handicappet. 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 Instruktør. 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 Erobre. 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 Bambus. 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 Elskede. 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 Tromme. Tromme. Virkelig. Virkelig. Genforening. Genforening. Adskille. Adskille. Forskel. Forskel. Handicappet. Handicappet. Instruktør. Instruktør. Erobre. Erobre. Bambus. Bambus. Elskede. Elskede.
Grim. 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 Hest. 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 Teknologi. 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 Langsom. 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 Dygtig. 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 Bred. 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 Telefon. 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 Hjerne. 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 Kort. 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 Udveksle. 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 Grim. Grim. Hest. Hest. Teknologi. Teknologi. Langsom. Langsom. Dygtig. Dygtig. Bred. Bred. Telefon. Telefon. Hjerne. Hjerne. Kort. Kort. Udveksle. Udveksle. Næsten. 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 At føre. At føre. At føre. At føre. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Musiker. Musiker. Musiker.
Musiker. Udfører. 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 Nægte. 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 Omsorg. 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 Uafhængighed. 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 Blive. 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 Konkurrence. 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 Næsten. Næsten. At føre. At føre. Giv lov til. Giv lov til. Musiker. Musiker. Udfører. Udfører. Nægte. Nægte. Omsorg. Omsorg. Uafhængighed. Uafhængighed. Blive. Blive. Konkurrence. Konkurrence. Fællesskab. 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 Stemme. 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 Kor. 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 Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Menneskemængde. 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 Jurist. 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 Tung. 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 Meddelelse. Meddelelse.
Meddelelse. Meddelelse. Internetside. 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 Tegneserie. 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 Fællesskab. Fællesskab. Stemme. Stemme. Kor. Kor. Skamme sig. Skamme sig. Menneskemængde. Menneskemængde. Jurist. Jurist. Tung. Tung. Meddelelse. Meddelelse. Internetside. Internetside. Tegneserie. Tegneserie. Transportabel. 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 Mil. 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 Kost. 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 Fremragende. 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 Teater. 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 Forsvinde. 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 Døm. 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 Mailing. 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 Kontor. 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 Få. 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 Transportabel. Transportabel. Mil. Mil. Kost.
Kost. Fremragende. Fremragende. Teater. Teater. Forsvinde. Forsvinde. Døm. Døm. Maling. Maling. Kontor. Kontor. Få. Få. Postkort. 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 Erfaring. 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 Snavset. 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 Udsigt. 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 Brun. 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 Mens. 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 Blyant. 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 Bevægelse. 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 Fiktion. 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 Fed. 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 Postkort. Postkort. Erfaring. Erfaring. Snavset. Snavset. Udsigt. Udsigt. Brun. Brun. Mens. Mens. Blyant. Blyant. Bevægelse. Bevægelse. Fiktion. Fiktion. Fed. Fed.
Kuvert. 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 Vælge. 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 Magasin. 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 Cyklus. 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 Bibliotek. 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 Stige. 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 Årsag. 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 Sky. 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 Nuværende. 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 Syd. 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 Kuvert. Kuvert. Vælge. Vælge. Magasin. Magasin. Cyklus. Cyklus. Bibliotek. Bibliotek. Stige. Stige. Årsag. Årsag. Sky. Sky. Nuværende. Nuværende. Syd. Syd. Tale. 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 Hyle. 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 Objekt. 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 Klassisk. Klassisk. Klassisk.
klassisk, studie, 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 aftale, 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 vrøvl, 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 særlig, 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 gennemsnit, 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 temperatur, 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 tale, tale, hyle, hyle, objekt, objekt, klassisk, klassisk, studie, studie, aftale, aftale, vrøvl, vrøvl, særlig, særlig, gennemsnit, gennemsnit, temperatur, temperatur, forurene, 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 rapport, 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 is, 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 smelte, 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 hurtig, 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 rein, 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 under, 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 brænde, brænde,
brænde, brænde, klima, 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 effekt, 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 forurene, forurene, rapport, rapport, is, is, smelte, smelte, hurtig, hurtig, regn, regn, under, under, brænde, brænde, klima, klima, effekt, effekt, niveau, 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 fremstil, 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 lav, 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 svært, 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 henad, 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 tegnebog, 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 strække, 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 beslutte, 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 rut, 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 båd, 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 niveau, niveau, fremstil, fremstil, lav,
Lav. Svært. Svært. Henad. Henad. Tegnebog. Tegnebog. Strække. Strække. Beslutte. Beslutte. Rut. Rut. Båd. Båd. Hav. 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 I søvn. I søvn. I søvn. I søvn. Tre. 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 Håndvask. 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 Dykke. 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 Søl. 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 Glas. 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 Energi. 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 Kile. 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 Hav. Hav. I søvn. I søvn. Tre. Tre. Håndvask. Håndvask. Dykke. Dykke. Søl. Søl. Glas. Glas. Energi. Energi. Kile. Kile.
Fi. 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 Fortælling. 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 Ejer. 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 Held. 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 Og række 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 misundelse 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 nord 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 grå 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 kontanter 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 fi fi fortælling fortælling ejer ejer held held og række række misundelse misundelse nord nord grå grå kontanter kontanter længe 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 ulykke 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 vend tilbage vend tilbage vend tilbage vend tilbage snyde snyde snyde
snyde, ret, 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 sind, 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 opdag, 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 forklare, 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 videnskabelig, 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 eksperiment, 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 længe, længe, ulykke, ulykke, vend tilbage, vend tilbage, snyde, snyde, ret, ret, sind, sind, opdag, opdag, forklare, forklare, videnskabelig, videnskabelig, eksperiment, eksperiment, formål, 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 et eller andet sted, et eller andet sted, et eller andet sted, et eller andet sted, svane, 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 våd, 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 tyv, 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 dommer, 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 medlidenhed, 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 bage, bage,
Væge. Væge. Frisk. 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 Blive ved. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Formål. Formål. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Svane. Svane. Våd. Våd. Tyv. Tyv. Dommer. Dommer. Medlidenhed. Medlidenhed. Væge. Væge. Frisk. Frisk. Blive ved. Blive ved. Pludselig. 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 Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Rådgive. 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 Klog. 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 Mønt. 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 Klassekammerat. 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 HR. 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 Kænguru. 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 Allerede. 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 Tag. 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 Pludselig. Pludselig. Træk vejret. Træk vejret. Rådgive.
Rådgive. Klog. Klog. Mønt. Mønt. Klassekammerat. Klassekammerat. HR. HR. Kænguru. Kænguru. Allerede. Allerede. Tag. Tag. Grådig. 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 Til. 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 Nogensinde. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Middagerang. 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 Medlem. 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 Bageri. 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 Visdom. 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 Berolig. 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 Nervøs. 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 Grådig. Grådig. Til. Til. Nogensinde. Nogensinde. Stå på ski. Stå på ski. Middagerang. Middagerang. Medlem. Medlem. Bageri. Bageri. Visdom. Visdom. Berolig. Berolig. Nervøs. Nervøs.
væk, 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 lyset, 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 lyset. Synes, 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 fængsel, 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 fængsel. Sats, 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 kryds, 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 kryds. Faktum, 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 faktum. Sætter pris på, sætter pris på, sætter pris på, sætter pris på. Kanon, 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 væg, væg, lyset, lyset. Synes, synes, fængsel, fængsel, sats, sats, kryds, kryds. Faktum, faktum, sætter pris på, sætter pris på, ja, kanon, kanon. General, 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 mening, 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 mening. Hurtigt, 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 sikkert, sikkert, sikkert,
Sikkert. Lue. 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 Borgmester. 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 Klokke. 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 Kvaksalver. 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 Fuck hele. Fuck hele. Fuck hele. Fuck hele. Vinde. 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 General. General. Mening. Mening. Hurtigt. Hurtigt. Sikkert. Sikkert. Lue. Lue. Borgmester. Borgmester. Klokke. Klokke. Kvaksalver. Kvaksalver. Fuck hele. Fuck hele. Vinde. Vinde. Udover. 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 Gardin. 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 Fodbold. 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 Ligge. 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 Elling. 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 Hjelm. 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 Beskyt. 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 Tapet. Tapet.
Tapet. Tapet. Lyserød. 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 Når som helst. Når som helst. Når som helst. Når som helst. Udover. Udover. Gardin. Gardin. Fodbold. Fodbold. Ligge. Ligge. Elling. Elling. Hjelm. Hjelm. Beskyt. Beskyt. Tapet. Tapet. Lyserød. Lyserød. Når som helst. Når som helst.